Der er jo sådan en overordnet anledning til, at vi er her i dag. Og, og det er, at... Hej, Jette. Hej, Jette. Ja. Og det er, at Torsten og jeg har 50 års live-jubilæum i dag. Den 3. oktober 1965 var vi for første gang ude at spille med vores pigtrådsorkester Bokes til en konfirmation. Og vi talte om vi kan ikke rigtig huske, hvor meget vi fik for det, men vi har sikkert fået 50 eller 100 kroner eller hvad ved jeg. Og inden da, der havde vi bøvet os i vores egen klub. En klub, vi havde nede i kælderen i huset hos vores forældre, hvor der kom de mest opskudte mennesker, uden at de ikke vidste ovenpå, hvad det egentlig var, der foregik dernede under. Men der spillede vi også nede nogle gange, der øvede vi, inden vi tog ud og spillede den første konfirmation sammen. Og så gik der, og så skal jeg lige sige, at i dagens anledning, og fordi vi skal på turné her om en måned, så tager vi udgangspunkt i noget af den musik, vi skal ud og spille på en turné, som vi har kaldt Music from North Zealand, fordi vi har lavet en plade for et par år siden, som har titlen Music from North Zealand. Og det er instrumental musik, som som jeg har skrevet, som har en relation til Nordsjælland, hvor jeg bor, og hvor Thorsten er. Og så har vi taget Michael Rogelius Larsen. Yes. Være med til at lave nogle eksperimenter her i dagens anledning. Det er ikke sikkert, det er noget, vi skal spille videre med, men lige i dagens anledning har vi valgt at spille et par af de numre, som vi kom til at spille med, eller som vi lavede med vores band, ikke som vi startede 3 år efter det her Pigtråds Orkester Bokus. Og det er altså numre, som Torsten og jeg har spillet i rigtig mange år, og slet ikke for den her besætning uden trommeslager. Men det skal nok blive meget sjovt. Og jeg har valgt et af de større el-setups på showet her. en box. Jeg ved ikke, hvor få vand den er. Og så ved I ligesom, har alle de der fake Marshall-kabinetter og mure, ikke? Så har jeg også sådan en enkelt valgkat, men det er kun fake. Det er kun for, at jeg skal se. Må du prøve at lave det mere intim stemning, Kvind? Skal jeg prøve at slukke? Er det okay, eller? Ja. Eller? Nej. Er det intimt? Var det bedre? Nej. Jeg udlægger det. Langsomt.
æg, A-C-H-I, det blev til æg, og at det så også betød smerte, det var jo så en meget fin ting, at, der, at det faktisk også betød noget. Og vi lavede et nummer, som hed Avon, som vi startede alle koncerter med dengang. Her har vi et grønt
snakket rigtig meget guitar naturligvis her på messen, så jeg kan da fortælle, at den her Stratocaster, den købte jeg af Stig Kreutzfeldt, som sammen i 1976, hvor vi havde lavet en ny version af banen. Og Stig han synes, at det var helt i orden, at jeg købte den her. Og det er en Stratocaster fra 1963. Hvad gav du? Jeg gav 1.800 kroner. Så gav jeg 2.500 kroner. Ja, ja. Det var det, men hvor manden er, så de der 1.800 kroner, de gav ham 1.200 kroner til en Santana. En akustisk Santana-gitar. Som sikkert er blevet brugt til pengebrænde nu. Og så fik han 600 kroner i lommen, og det var rigtig fedt. Så det er bare for at fortælle, hvor lidt pengene var værd i 1976. Men så lavede vi et andet nummer på et tidspunkt, som vi også lige synes, vi skulle tage med fra den periode, som vi også har forsøgt at lave sådan et lille arrangement af her. Og det var en sang, Thorsten sang. Og normalt så spiller vi jo instrumental musik. Lige i dag, så får Thorsten lov at synge den her sang. Det glæder vi os til, Thorsten. Og den hedder Shallow and Gypsy. Love to feel the breath of freedom.
af store brune møbler. Ja, vi har også omgivet ham noget for at nu må han se at få en havre. Så skal vi ud og spille med ham. Havre var en ret væsentlig bestanddel af ikke smidt. Så der skete det, at vi købte nogle japanske kopier af Martin i starten, som vi sad og lavede masser af akustisk musik på. Så der ikke første gang gik i opløsning, det er måske flere gange. Nej, det skete to gange, vi har gjort på. Men der lavede vi en akustisk version af det ene, hvor vi faktisk rejste rundt med, i stedet for Hammondorf, så rejste vi rundt med et fly, og Thorsten spillede mikrofoner og alle mulige mærkelige instrumenter. Og kan godt lide at slå på ting også. Men aldrig på sin lillebror. Og jeg begyndte at senere hen, det var så en del år senere, at spille med forskellige folkemusikere, vil man måske kalde dem. Folkartister kunne man kalde dem i dag. Pia Rav. Og endelig så lykkedes det mig at få den D45, som Crosby, Stills & Nash & Young også spillede på, og det var 1979. Så det er den, jeg har taget med hjem, bare fordi jeg synes, at ligesom den der er et kuriosum, så er den her guitar, der har set også. Fordi jeg simpelthen har spillet altså tusindvis af koncerter med den, og indspillet. Jeg tror, jeg regnede ud en dag, at jeg havde indspillet nogle af 60 albums med, hvor den ligger på forskellige kunstnerplader. Og den lever faktisk stadigvæk og har det rigtig forholdsvis godt. Og et af de numre, som jeg lavede på den, det var et nummer, jeg kaldte Færgetur. Og det kom så af, at jeg en gang kom til at falde i søvn i chaufførsalonen på Kalundborgfærgen. Og det var den gang, turen tog 3 timer. Har du børn med? Ja, det er kærestens lyd. Hun ved det ikke. Og jeg faldt i søvn dernede i chaufførsalongen og vågnede op og tænkte, at der er et eller andet, der måske ikke kunne være galt her. Men jeg havde 2 Martin-gitarer, den her og en D28. Det må jeg godt sige, ikke? Som noget, der er noget som en D28. Ja. Stående ved siden af mig, og de var der altså stadig. Og hyret fra vores job, jeg havde været oppe og spille i Spøgtrup på Spøgtrup Borg, den lå stadigvæk under, altså i min jakkelomme under øret. Men jeg for op ad trappen med mine 2 guitarer, så lige tids nok til at se Kalundborgs måne forsvinde i toget. Så den dag tog turen altså ganske mange timer. Og jeg skulle have været i studiet, og jeg skulle faktisk arbejde med 4 vokalister den dag. Steffen Brandt og Tina Schäfer og Thorstein Thomsen. Og vi manglede så
Mona Larsen, ja. De skulle komme og lige lave noget i 3 timer hver i løbet af dagen. Og det måtte jeg organisere, Flemming Rasmussen gjorde i studiet med mig over Radio Lyngby. Fra kaptajnens bro deroppe. Det kom der et nummer ud af, som jeg kaldte Færgetur. Thank you.
tage til, til hjælpe. Og nogle gange så skal man sige til Torben, det er ikke nu, nu skal du ikke spille bas. Nå, det kunne lige Og jeg kørte bandet videre, og Torsten valgte så at, at tage til Japan for at spille på shakuhachi og få sig en, rigtig shakuhachi-lærermester. Og shakuhachi, det er også noget, jeg ikke ser så meget af på, på showet her. Så jeg tænkte, vi skal både have kibos og shakuhachi. Og samtidig så kom de her indiske tamplager også ind i billedet. En af de morsomste oplevelser, vi har haft i nyere tid med de tamplager, det var, vi spillede i en koncert oppe i Frederiksborg på Slotskirken. Og det er faktisk den eneste koncert, vi tre har spillet sammen før nu. Og nu hvor vi skal afsted igen. Men det sjove, det var, at der var et nummer, hvor Torsten han spillede med køl på tamplagen. Og det er altså bare noget, det gør man ikke i Indien. Og der sad altså en inder lige på første rang. Og han var simpelthen ved at tage både ørenlæse og... Så spiller vi noget mere fra Music from North Sea-land. Et nummer. Thank you.
fortælle, at jeg er jo her på Kiel Guitarstanden. Og hvis I er her i øvrigt i morgen, så må I endelig bare droppe forbi og sige hej og prøve en af de fantastiske guitarer, som Ole Kiel bygger. For det var netop en af de ting, der skete sådan i mit liv, som kunne, som var med til at forny musikken og få mig i gang med at skrive noget ny og anderledes musik. Det var møde med en guitarbygger og nogle guitarer, som bare passede mig rigtig godt. Og hvor jeg selv kunne være med til at bestemme, hvordan de skulle se ud, og hvilke træsorter de skulle bygges af. Og hvor ligesom det overordnede mål med galskaben, det ligesom starter helt fra bunden, når man begynder at skære træet ud. Og de guitarer, jeg spiller på her, de to her, det er min egen model, en signature-model, som meget apropos kaldes Finn Olofsson Signature. Og det, der er signature ved den model, det, der gør den specielt, det er faktisk form på den. Fordi den sådan, i forhold til Oles øvrige modeller, er sådan en mellemting imellem hans guitarkroppe, som er ret små, de modeller, han kalder fogmodeller. Og så det, at jeg vil gerne have en lyd af noget, der minder lidt om Dreadnought Martin-gitarren. Hvad bredden i lyden angår. Og det fandt vi ud af at lave med den her guitar, hvor vi har gjort den længere hernede fra stolen og ned til en stykke, en guitar normalt er. Og det har altså givet den noget mere volumen og noget mere power, som jeg synes er rigtig, rigtig godt. Så besøg endelig Ole Kiels stand, og kan vi snakke guitar? Men vi vil gerne slutte så det ordinære program. Vi har fået at vide, at selvom det er forsinket her, så er der ikke nogen, der... Det er ikke sådan, så I ikke kan komme ud af døren. I kan blive lukket ud. Har du noget tøj på Kielstand? Ja, det må du hellere så. Ja, det ved jeg. Og døren lige frem bliver lukket. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke, at det gør. Der er jo nogen, der ved, så det kan jeg ikke forestille. Men vi vil gerne slutte med et nummer, som har noget med Japan at gøre også. Som var et nummer, vi lavede til en menu, som Hurtigkar skulle lave. I kender sikkert godt Jan Hurtigkar. Prøv at se, hvor tunge de forstærkere er der. Hvor hårdt det er ved ryggen. Altså, jeg kan anbefale en model hernede. Jeg har simpelthen kæmpet så meget med 4-12'er-kabinetter i mit liv. Altså store Martian-kabinetter. Og så når der kommer jo måske et tidspunkt i hver guitarist, eller i nogen guitaristers liv, hvor de ikke længere har råd til at... Og så opstår det helt naturligt, det her. Kunne det ikke være en god idé at spille akustisk guitar i stedet for? Eller bare helt meget, meget lidt for stærk. Men et nummer, vi har kaldt Wafu Dedication. Og Wafu, det er på japansk, det er mad, som er inspireret af vestlig kultur, så hvor man blander ligesom den japanske madkultur med den europæiske madkultur eller den vestlige madkultur. Og det var i virkeligheden det, Torsten og jeg så også gjorde med vores musik og med at tage shakuhachi derind i mange numre. Den har spillet på mange plader også, den shakuhachi. I tænker måske ikke på det, eller også tænker I bare, at det er en keyboard shakuhachi. Men det har det aldrig været. Så den kom ind på at tage min Pia Ravn-plader i 1980'erne, og jeg har altid brugt den meget, eller brugt Torsten meget til at skrive på den.